Vi har utallige og tallige substantiver. Det, der karakteriserer utallige substantiver, er, at man ikke kan sætte det ved flertal. Man kan ikke sætte a og an foran, og man kan ikke sætte 1, 2, 3 og så videre foran. Og et eksempel på et utalligt substantiv kan være Can I have a piece of cake? Og det man sætter foran er a piece of cake, og grunden til at man sætter det foran, det er fordi at når man har et utalligt substantiv, så skal man sætte noget talligt foran. Tallige substantiver, det er fuldstændig det modsatte af utallige substantiver. Det kan man sætte i flertal, og et eksempel på det kunne være I have a horse. Og der kan man sætte a foran. Man kunne også have valgt at sige one horse, fordi at det er talligt, så man kan sætte et tal foran. Man kan også, som jeg sagde før, der med flertal, sådan så man kunne sige I have 2 horses.